Amersham ligger i en smuk dal i grevskabet Buckinghamshire, kun 40 km nordvest fra London. I den gamle by kan man besøge den store St. Mary's Church fra 1200-tallet, der har nogle meget smukke glasmosaikvinduer. Midt i hovedgaden Amersham High Street findes denne markedshal, hvor også uromagere kunne sove rosen ud i det lille fængsel, og dagen efter kom under den kolde hane. Et af de mere iøjenfaldende huse på High Street er The King's Arms fra 1300-tallet. Hotellet er også en af de filmlocations, der blev brugt i filmen Fire bryllupper og en begravelse. Amersham har lagt by til 7 episoder af Midsommar Murders, 2 andre tv-serier og medvirket i 8 biograffilm. Der er flere gamle pub og hoteller i Amersham. På den hyggelige The Crown, der er en traditionel engelsk kro, kan man få kraftig forret og lam på menuen.